Ej, damer og herrer, her vil jeg vise jer en unboxing af min pæneklipper, som hedder Selecta SL50TR -B. Som du kan se, tegningen på den er lige der. En med fremtræk, 200 kubik med opsamlingsbeholder. Så jo, det skal nok blive spændende her til sommer. Men lad os lige prøve at se efter, om vi har et eller andet, eller kan vi bare bruge nej, det kan vi sgu ikke. Jeg skal lige finde nogle nøgler. En stor husnøgle skulle kunne gøre. Nu må vi lige tænke. Nå, det her. Bræk op. Sådan, så. Sådan der. Voilà. Så vi kan se her, at den faktisk er sådan nogenlunde samme. Så det er sgu nemt. Jeg er faktisk ready to go. Kan jeg lige prøve at zoome ind på den? En 200 overhead valves, som ventilerne de er op øverst i forbrændingskammeret. Tankdæksel. Alt muligt mærkelige ting. Ja. Lad os lige prøve at se lidt nærmere på den. Hvad har vi her? Værktøj. Og en trykke med de nye pæneklipper. Wow. Voila. Hvad er mere? Service. Wow. Kan vi se, hvad det står? Texas Hotline. Jeg tror sgu ikke, det var en Texas. 4,43.036 kilo. Jo. Det larmer lidt. Boksen her. Så. Hvor man kan se boksen på der. Nå, den. Okay. Men jeg tager den ikke ud af kassen. Fordi jeg har ikke tænkt mig at samle den lige nu. Men bare sådan, at I lige kunne se kort. At det var sådan her, den ser ud rigtig. Fed pæneklipper, den kan stille sig 7 forskellige højder med 8 tommers hjul. Så den glæder mig til at bruge. Så kommer der en anden video. Måske forhåbentlig når det, jeg samler den, eller så kommer der i hvert fald en, når jeg skal prøve at køre pæneklipperen her senere i aften. Så Jo, så var det jeg havde alt til denne gang, så laver jeg et nyt video og poster op på YouTube. Okay, hej.